Ja. Jeg nåede aldrig op til den kaffepause der. Jeg lister lige lidt derudad. Jeg fik lige pludselig fiskefeber, kan man sige det? Jeg synes, jeg mærkede et hug derude. Men uden at være helt sikker. Og der gik ikke lang tid. Så jeg noget op i overfladen af en fisk. Nu prøver jeg lige at jage den. Den er her stadig. Men man skal jo helst være lidt lydløs, jo. Det er ikke altid, jeg kan det. Jeg kan se, der er en sten, jeg kan stå på der. Ellers kan det godt være, at den ikke gider noget. Det er jo også højst sandsynligt tænkes. Men den får det i hvert fald lige 10 minutter kvarter måske. Eller de gør. For jeg ved ikke, om det er en stige. Og så tungen, den er... Ja, jeg synes, den virker til at have... mere spræl på. Lige inden jeg startede kameraet, der så jeg den lige på, eller der så jeg lige fisken i overfladen en gang til. Og den kommer op sådan en gang imellem. Som den, hvor den går hen, det ved jeg ikke nu. Så det er jo... Det kan jo være et vidt begreb, den kan gå her, og den kan gå der. Den går på det her stykke her. Så det kan jo være et vidt begreb.
Det kan da godt være, at jeg skal give den op. Og så sige, det var det. Og køre op, eller gå op og få min kaffe. Ja, så fik den lige lavet en klineklud igen her. Men I ser lige med, når jeg... Nej, må jeg hellere sige. Jeg giver den lige et kast mere, og så ser I med, når jeg har været oppe og få kaffe. Så er jeg tilbage. Og nu har jeg valgt lidt en anden plads. Ja, jeg ved ikke, hvad man... Jeg ved faktisk ikke, om det er en fjord. Men forholdene er i hvert fald sådan rimelig godt som en fjord. Mudderbund. Nå. Så er den ikke lang med. Og ja, jeg har fået min lille ku med den her gang. Så det er lidt skønt. Og jeg kører med... Ja, jeg mister selvfølgelig mine 2 kobberbasser, så dem skal jeg lige hjem og have lavet lidt af. Nu kan jeg lige se. Nu er der ballade igen. Jeg holder lige lidt for her, kan jeg se. Og I ser lige med om et øjeblik. Nå, ja, så er jeg tilbage. Nej, som sagt, som før. Ved jeg ikke om det... Jeg er ikke så god til det der med fjorde og åben kyst. Men det er i hvert fald... Jeg tænker, at det er noget fjord. Så har jeg fået noget snask på, mand. Fordi det... Forholdene er i hvert fald bundmæssigt som det. Så nu prøver jeg at give det et skud her. Og så når jeg kun lige at snakke med jer. Og så... Ja. Så kommer der en knude mere. Det driller mig bare rigtig meget i dag. Nå. Jamen, jeg får lige ordnet det, og så hvis der sker noget, så får I lige set. Jeg tror, jeg skifter flue med det samme. Ja, så I ser med om lidt. Nå. Så er I med igen. Jamen, jeg måtte lige skifte flue, fordi jeg er ret sikker på, at skulle der være et eller andet provokerende i det, så skulle det nok være juletræet i pink. Og oceaner af mønstrene
juletræet. Så men det er altså den, jeg mener det er den originale. Det kan også godt være, at jeg tager forkert, men nu synes jeg, at tungen den er begyndt at tage sig til. Jeg skal også lige passe på her. Længere frem, der er der en fredning. Det er først om 200 meter eller sådan noget 300. Så men når man går ind der og kigger det, så kan man jo genkende det, hvornår den kommer og hvornår den er der. Man kan godt nok sige, at det er svært, når der ikke er særlig meget vind. Men der er heller ikke nogen, der har sagt, at det skal være nemt. Men de må jo blive heldige der. De fleste siger jo, er der svaner, er der fisk. Så der må jo være fisk. Og der er lige vindknude igen, men man kan også godt mærke, at vinden den er, ja, det er jo så sjovt, haha. Nu gør det så ikke, jeg tager den lige op over foran. Det er ikke altid med de vindknuder der.
det så. Den jeg fisker med juletræet. Og det er fordi, at man skal synge samtidig. Og synge juletræet med sin pynt, venter på vi får begyndt. Aldrig har det været så grønt. Men ja. Jeg går sådan lige en smule rask tempo derudad, fordi det er jo, vi skal jo søge efter dem jo i den kolde tid. Og det er derfor, jeg har sat juletræet på. For jeg tænker, at det må være den, der lokker dem lidt her. Og det er ikke specielt koldt. Eller varmt hedder det. Og så kunne det jo være rart med altså, det kan jo også godt være, at jeg er forkert på den. Og sådan forsvinder, man går og jagter dem lidt der, men det er, sådan er det jo. De svømmer jo nok bare videre og har det godt. Og havørnen. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se det. Jeg ved sgu ikke engang, om jeg kan fange den. Det er en interessant dyr. Godt nok tager den vores fisk, men fascinerende dyr. Det er en hund i luften. Jeg troede lige, det var en fladfisk, der var der.
Det ligner lidt det. Men hvad fanden? Jeg skal lige tage en kasse på langt. Se om der er noget. Og så stopper den så der. Ja, så kan man også godt. Hvor er det silver? Det er sådan, fordi den sidder fast i. Og nu bliver den så ved. Hvad skulle du tro? Er jeg virkelig blevet en klovn til at bruge det her? Det kunne godt være, at man skulle gå tilbage til sin gamle linkå. I stedet for den der backtest, eller hvad den hedder. Det kan der ikke følge noget på. Og kom den. Det er det gode ved den der basket line kode, eller hvad man, eller basket, det er, så har jeg kunne få sat den på vadbæltet. Nu skal man ikke have 3 ting på en gang.
Men ja, I ser med, hvis der sker noget mere. Ja, så der er ikke sket særlig meget. Jo, jeg har fået øvet mig med fluestangen. Og nu sidder jeg fast, kan man. Det var lige frokosten, der var på her. Den er. Jeg tror frokosten er på vej op igen. Men det er ved at være slut for denne gang, hvis man kan sige det på den måde. Jeg har, ja, hvad kan man sige? Det er 8 timer nu, jeg har været ude. Nej. 6. Så. Jeg skal hente konen her. Klokken 15 fra arbejde. Det er dejligt, når hun har lidt weekendvagter. Så kan jeg komme ud og fiske. Ja, der er ikke sket noget. Jeg har ikke set noget. Men jeg er der kommet ud. Og så de fleste vil sige, jamen så har de haft en 0-tur. Ja. Men for mig er en 0-tur, det er jeg slet ikke at komme ud, som jeg ikke har gjort i lang tid. Så det kan man sige, det er en 0-tur for mig. Og når man går og tænker her, når man går herude, så tænker man på alt mellem himmel og jord. Og det gjorde jeg jo selvfølgelig også. Og så gik jeg og tænkte, ja, du går i en fjord. Eller noget, der minder om en fjord, som nok er en fjord, selvom jeg bare ikke ved det. Og fisker med alt muligt andet end lige en reje. Og der kan man sige, ja, jeg har lovet mig selv, at jeg skulle fiske mere med rejefluer. Og det eneste, jeg ikke har kommet på, det er en rejeflue. Og så i en fjord. Ja. Så er man sgu ikke kvik. Ja. Nu kan jeg godt se, nu kan I ikke følge så meget med. Jeg fisker med den her. Der er opbygget lidt mørkt og så pink. Jeg hørte en fisk med den. En dame. En pige. Eller hvad det vi kaldte det for, eller hvad hun selv vil kalde sig for. Som havde stor succes med den. Og ja, den minder jo lidt om, ikke fagmæssigt, men minder lidt om ja, nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Det tabte jeg da tråden. Polar Magnus. Og så tænkte jeg, hvis Polar Magnus virker, så virker den her vel også. Så hvorfor ikke? Og det er jo vinter, så man kan sige, hvis den virker, og den er fin. Fik jeg fat i bunden. Det kan godt være, at der bare skal laves lidt om på den. Jeg tror kun, jeg har lavet den her, eller en eller to i uheldet af, at jeg skulle miste den ene. Men det kan også gå være, at man skulle gå ind og lave den
Måske grå. Lidt hvid måske. Nej, eller bare hvid. Det må tiden vise. Det er kun grænsen, der sætter fantasi. Og så ved jeg godt, at der er mange, der kun sværger til et mønster. Og det er jo også fint nok, jo. Vi er alle sammen forskellige. Jeg kan godt lide at fiske med lidt forskelligt. Trods alt har jeg så lovet mig selv, at jeg skulle fiske noget mere med rej. Men det er ikke gået så godt de sidste mange gange. Men ja. Man skal holde sig selv op en gang imellem på det, man går over. Og lover sig selv. Det er vi ikke altid så gode til, os mennesker. Så. Nu er der lige et par kast tilbage, og så er det det. Og ikke så langt op til fredningsfeltet. Der er måske 100 meter, 200 meter endnu, men det synes jeg heller ikke er særlig langt i forhold til, hvad jeg har fisket af. Men det bliver jo så højst sandsynligt en 0-tur igen. Eller, ja, nu modsiger jeg lidt mig selv. En 0-tur på fisk i hvert fald. Men det har også været en svær dag. Men så er det jo bare om at tænke på, ja, så kom du ud og fik noget frisk luft og noget motion. Det er du godt af, John. For at sluppe tankerne løs. Så. Og det er det, vi glemmer som menneske selv. Og jeg smuder over en sten. Og tænke lidt på os selv. Og hvordan vi egentlig selv har det. Så.
glemmer at fortælle hinanden, hvor meget vi holder hinanden. Eller elsker hinanden for den sags skyld. Så. Og lave noget af det, man holder af, det er nok også vigtigt. Fordi ja, der er mange, der kan gå på pension, når de er 70 eller 67. Men også, når de som skal føre det videre. Vi kan jo kun, ja, vi kan jo først gå, når vi er 73. Og som jeg læste en joke på, det er godt, vi kan arbejde til vi er 73. Men når vi bliver 70, så skal vi op og vurdere om vi kan køre bil. Det hænger ikke rigtig sammen. Ikke i min verden. Men sådan er det. Og hvis vi ikke kan leve med det, så må vi jo bare ringe til Mette. Nu vil det være, at vi kan leve med det. Ja. Men jeg vil takke af for i dag. Selvfølgelig, hvis der sker et eller andet, så får I selvfølgelig lov til at se med. Men I må meget gerne like, og jeg vil blive rigtig glad for, hvis I gik ind og abonnerede på kanalen. Jeg ved godt, der ikke er så mange, der ser mine videoer, men det kunne være dejligt at komme frem med lidt video. Jeg ved godt, de fleste de kører også med, at jamen, bliver der ikke fanget fisk, så ser man ikke folk. Men det synes jeg så også er forkert. Så og hvis der er noget, I synes, jeg skal lave om, så må I jo sige til, jo. Det er der jo ikke andet for, jo. Men ja, så vil jeg sige tak for i dag og på gensyn. Og
knæk og bræk til jer, der skal ud i løbet af ugen. Håber vi ses igen.